God aften. Så er klokken endnu en gang 10 i Saxis, og jeg har en ting, jeg gerne vil snakke om. Og det er en ting, som jeg har tænkt rigtig meget over i lang tid, men aldrig nogensinde har snakket om på nogle af mine videoer her. Men det er faktisk noget, jeg sådan går virkelig meget ind for. Og som jeg tror er sindssygt vigtigt også, specielt hvis du gerne vil være iværksætter, eller være succesfuld med et eller andet faktisk i det hele taget. Og det er, jeg har skrevet om det en enkelt gang, tror jeg, på min Instagram, hvis du følger med der, har du måske set det, hvor jeg har skrevet stig af forbrugerræset. Jeg kunne faktisk tænke på det igen, fordi nu, hvor vi var inde og snakke med Gary Vaynerchuk, så er der blevet snakket en del mere om Gary Vaynerchuk på kontoret her bagefter. Der er blevet fulgt lidt mere med i, hvad han går og laver, og det har vi så snakket lidt om nogle gange til hverdag. Sådan, har du set, at nu har han gjort sådan her, eller nu har han sagt sådan, eller sådan og sådan. Så det har været meget sjovt sådan at kunne mærke, at alle ligesom lige pludselig begyndte at følge med i, hvad Gary Vaynerchuk laver, og så kan folk gå og snakke om det til hverdag. Og så kom hans nye sneakers jo her til, hvad var det, den 14. november eller sådan noget, kom hans sko, hans sneaker-serie, som han har lavet sammen med K-Swiss, og blev udsolgt på nogle timer, jeg tror det var 11 timer eller sådan noget, så var de udsolgt. Og så snakkede jeg lidt med nogle af de andre derude, og nogen spurgte til, om jeg ikke skulle have nogen, fordi de ved, at jeg er stor fan af Gary Vaynerchuk, hvor jeg sagde, nej, det vil Gud, jeg ikke skal. Og så er jeg sådan, hvad? Hvorfor vil du ikke det? Og så sagde jeg, det er fordi, så ryger jeg over på den forkerte side af det spektrum, der hedder forbruger, eller det, som jeg vil kalde for ejer, slash iværksætter, slash skaber. Og jeg skal prøve at forklare min teori omkring det her, fordi det er meget sådan, mit verdenssyn hænger sammen, at der er to sider. Der er to slags mennesker. Sådan er der mange floskler, der starter. Det mener jeg, der er. Der er to grupper i samfundet. Den ene gruppe, det er forbrugerne. Det er dem, som forbruger alle de goder, der bliver produceret, som bruger alle produkterne, som forbruger alt det indhold, der bliver produceret, som ser alle tv-programmerne, som hører alle radioprogrammerne, som hører alle podcastene, som kigger på alle YouTube-videoerne, som køber alle skoene og tøjet og alting. Dem, som forbruger alt det, der bliver lavet i samfundet. Det andet hold, det er dem, der laver de ting, som de mennesker forbruger. Det er dem, som laver skoene. Det er dem, som laver indholdet, tv-programmerne, alle de her ting, jeg lige nævnte. Det er skaberne, iværksætterne, og så har du forbrugerne på den anden side. Jeg tænker meget over til hverdag at holde mig over på den her banehalvdel hos skaberne, hos iværksætterne. Så når jeg kigger på Gary Vaynerchuk for eksempel, og jeg kigger på, at han har lavet de her sko, og han har fået dem udsolgt og så videre, så er jeg ikke en skid interesseret i at købe skoene. Jeg er kun interesseret i at finde ud af, hvordan har han gjort det? Hvordan har han sørget for at skabe så stærkt og så stort et brand, så han kan lave nogle sko for det første, bare ved at være iværksætter og sådan motivations taler, eller hvad man kalder det. Og så lave et sko-brand, ligesom om han var Kanye West, og så få udsolgt hans sko-kollektion der på rekordtid. Hvordan er det lykkedes ham? Fordi det er interessant for mig. Det er rigtig interessant for mig at finde ud af, hvordan har han positioneret sig selv på den måde, hvordan har han markedsført sig selv på den måde, hvordan har han skabt en situation, der gør ham i stand til at gøre det her, og sælge de her sneakers, og lave dem, og lave den deal i første omgang. Hvordan har han blevet så stor en influencer, så de tænker, at det kan være en god deal for dem at lave en deal med ham på nogle sko. Det er interessant for mig som iværksætter, som skaber, som ejer. Som forbruger, der ville det være rigtig interessant for mig at få skoene og gå i dem og ligesom kunne sige, hey, det er min Gary Vaynerchuk sko, fordi jeg er Gary Vaynerchuk fan. Og det er basically forskellen. Og sådan tænker jeg med stort set alt i mit liv. Jeg prøver på at se bagom tingene og forstå, og det er det, der er min interesse i tingene, frem for bare at forbruge noget.
Og jeg prøver også at bruge mine penge på den måde. Så jeg vil ikke gå ud og købe de her sko. Jeg har lige snakket med Frederik inden fra vores kundeservice, der sidder herinde. Om han sådan havde nogle nytårsforsætter og fortalte lidt om, at jeg gik og pynsede lidt på, at jeg havde en plan for 2018, som hedder, at jeg gerne vil spare nogle penge sammen, som jeg så gerne vil investere. Fordi jeg har læst en del bøger her det sidste års tid omkring penge og investering og opsparing og sådan nogle ting. Og jeg kunne godt tænke mig at sætte nogle af de teorier i værk. Derudover så har jeg jo investeret rigtig mange af mine penge i Saxis, og faktisk alle mine penge. Jeg har lånt penge til at investere i Saxis, og har investeret rigtig meget ved ikke at få løn udbetalt, og ved at få meget lidt løn udbetalt nu. Af den løn, jeg så får udbetalt, der vælger jeg alligevel at lægge stort set hele mit rådighedsbeløb. Altså alt det, som normale mennesker vil have brugt på slik og chips og sko og alt muligt andet gejl. Gå til frisøren og sådan nogle ting. Det har jeg tænkt mig at lægge til side i løbet af 2018, og så investere pengene rigtig fornuftigt. Fordi det er sådan, at ejere, iværksættere tænker. Det er ikke sådan, forbrugere tænker. Tænk over det. Det kan være, du kan bruge det på flere forskellige måder, end jeg lige har forklaret her. Jeg prøver at gøre det simpelt, fordi det skal være videoform, og det ikke skal blive alt for mega fucking langt. Jeg håber, du kan bruge det. Jeg håber, det vækker nogle tanker, det kan inspirere dig til eller andet. Jeg synes, jeg kan bruge det til rigtig meget til hverdag ved simpelthen at dele mit liv op på den her måde. Og sige, hvilken side bevæger jeg mig på af det her spektrum forbruger iværksætter. God aften.